Danmark er et land, hvor vi traditionelt set, hvis vi sammenligner os med resten af verden, har et relativt tilbageholdende straffeniveau. Vi er på pas lige med, hvor meget vi straffer. Men en af de tendenser, der har været mest markante inden for de sidste 10-20 år, det har været, at man gerne vil straffe hårdere. Det er en øh, politisk, kan man sige, til tendens, der kom i løbet af 90'erne og var særlig markant i nullerne. Øh, vi skal straffe mere og hårdere. Og det, man hele tiden har sagt, er, at det handler om folkets retsfølelse, befolkningsretsfølelse. Så der er ingen tvivl om, at det system, vi har, og den måde, vi har tænkt straf på og også bruger fængsler, det har været udfordret. I forskningen skældner man mellem det, der hedder den uoplyste retsfølelse og det, der hedder den oplyste retsfølelse, den uoplyste, det er den øh, automatreaktion, kan man sige. Man får, når man ringer rundt til folk og spørger, skal vi straffe mere eller mindre? Øh, hvordan skal man have det i fængslerne? Og så vil de fleste typisk sige, vi skal straffe hårdere. Øh, vi skal gøre det dit og dat for at, at sætte hårdt ind og vise, at vi, at vi er hårdere for kriminelle. Det tror jeg, er, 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 er måske i virkeligheden en, en, en sund reaktion der handler om en eller anden helt grundlæggende retfærdighedsans. Det er sådan jeg vælger at se på det. Men hvis folk, hvis det er den oplyste retsfølelse, hvis man kender en sag, kender gerningsmanden, offeret ved kender omstændighederne, så er det altså et helt andet resultat. Man får så får man en, en retsfølelse der ofte siger at vi skal straffe mindre. Politikere øh, hvis de tager deres ansvar alvorligt på det retspolitiske område, men naturligvis også se til den oplyste retsfølelse. Og der synes jeg godt, man kan stille spørgsmålstegn ved, om vores politikere altid tager det ansvar på sig. Der er, vil jeg mene, en tendens til, at man ofte taler til denne her uoplyste retsfølelse og, og ikke øh, tager, sig, øh, tager det ansvar på sig, som man i virkeligheden burde.